Velkommen tilbage til Guldborg Katering. Så bliver det snart nytår. Og til sådan en rigtig nytårsfest, der skal man jo bruge noget nytårshalløj. Og der har vi købt sådan et nytårs startkit. Altså sådan et nytårsstartfest her. Og vi vil lave en unboxing. Altså på dansk en udpakning. Så det jeg vil sige med det samme, det er vigtigt at læse, hvad der står med småt bagpå først. Så jeg kan lige starte med at læse her. Skal holdes væk fra hovedet, så du sådan. Og skal holdes i strakt arm, og ikke mod mennesker og dyr. Og så står der, må ikke holdes i hånden. Kan du lige holde den her? Jamen, der står, at jeg ikke må holde den i hånden. Det er i hvert fald meget vigtigt, at vi lige får overblik over, hvad for nogle ting, der er i den pose her fra starten. Så jeg synes, vi skal åbne den, og så lige få øje på, hvad der gemmer sig den er i. Og jeg tænker lige, at vi skal pakke ud, og så lige demonstrere, hvordan det virker, Preben. Ikke? Ja. Jeg kan løfte sløret og sige, at der er 24 dele i. Det er alligevel mig. Det er alligevel mig. Det er det, man kalder en bordbom. Du skal ikke være bange, Preben, for det første, der kommer i, det er i, at der sker noget. I den lille tap? Ja. Ja. Så har vi så nogle små trunder her. Jeg tænkte lige, om du kunne prøve en gang, Preben. Ja. Ja, halløj. Sikken fest. Og så er der faktisk sådan nogle her. Det er sådan nogle, man putter i, Preben. Skal jeg lige prøve at se? Ja, det var lige noget for dig. Ja, det var meget sjovt. Og så er der jo sådan nogle fine serpentiner, og her det er sådan nogle, man kan dele, og så ruller man dem rundt om halsen, og lamperne og alle mulige ting. Og så, de er rigtig, rigtig festlige. Så tænker jeg, Preben, kunne du lige tage en knallert? Nej, jeg er på cykel. Nej, altså en af dem, man trækker i. Jamen, hvad skal man med sådan en, når man ikke har kørekort? Ej, Preben. Sådan en. Nå, sådan en hiver. Så holder man nemlig bare i hver sin ende, og så trækker man til. Og dem, der får den lange ende, de må ønske. Så det kan man tænke lidt over, hvad man kunne tænke sig at ønske sig til nytår. Og endelig er der sådan nogle små bomber her. Man lige trækker i paven, så kommer der noget ud. Så jeg synes, vi skal tage det i brug. Ja. Hej hej.